Hej og velkommen tilbage til min YouTube-kanal. Måske har du været her før, måske har du ikke. Uanset hvad, så er du meget velkommen her. For at blive en god fotograf, så er det sindssygt vigtigt, at man kender sit kamera. Det er vigtigt, at man ved, hvad der sker, når man skruer på de forskellige knapper og de forskellige tal, som kan være vildt forvirrende i starten og vildt uoverskuelige at lære at kende. Mange mennesker vil som det første bare slå deres kamera over på autofunktionen og så bare begynde at tage billeder. Jeg vil gerne udfordre det, og jeg vil gerne udfordre dig til lige nu at slå dit kamera over på manual mode. Fordi så har du nemlig fuldstændig kontrol over kameraet, og du kan få det til at gøre lige hvad du gerne vil have. Og ja, det kan være super forvirrende, når du skal gøre det her første gang, men jeg lover dig for, at du vil ikke fortryde det. Det her, det er kamera basics, som vi skal snakke om i dag. I den her korte video, der vil jeg gerne gennemgå tre ting, som du skal gennemgå, når du skal eksponere dit billede korrekt. Vi skal snakke om blænde, vi skal snakke om lukkertid, og vi skal snakke om ISO. De her tre ting, de spiller alle sammen ind på, hvor godt belyst dit billede bliver, eller hvor godt eksponeret dit billede bliver. Vi starter med at snakke om blænden. Blænden handler om, hvor meget lys dit objektiv lukker ind. Man taler ofte om en blændeåbning, altså hvor stor er blændeåbningen. Et lavt blændetal på for eksempel 1,2 eller 2,0 eller 2,8, det betyder, at dit objektiv åbner meget op og dermed også lukker meget lys ind i kameraet. Et højt blændetal derimod betyder, at din blænde lukker til og at den lukker mindre lys ind i kameraet. Så et lavt blændetal betyder, at objektivet lukker meget lys ind. Et højt blændetal betyder, at det lukker lidt lys ind. Når du justerer din blænde, så sker der dog også noget andet, som er meget interessant. Jo mere du åbner op for blænden, altså jo lavere blændetal, jo mindre dybdeskarphed vil du også få i billedet. En lille dybdeskarphed i dit billede betyder, at du kan fokusere på ét element i billedet og sløre baggrunden eller forgrunden rigtig meget. Det her det kan være rigtig, rigtig fedt til portrætter, hvor du gerne vil have fokus på dit motiv, altså personen, som du tager et billede af, og gerne måske vil undgå, at baggrunden tager for meget fokus. Hvis du derimod gør blændeåbningen mindre, altså et højere tal, så vil du kunne have flere elementer i billedet, som står skarpt. Det er altså ideelt til landskabsfotografi, for eksempel, hvor du gerne vil have, at hele billedet står knivskarpt. Dit mulige blændetal, det er afgjort af, hvilket objektiv du har på. Og hvis du har et standard kit-objektiv på dit kamera lige nu, så vil du højst sandsynligt ikke kunne åbne din blænde mere end til 3,5 eller noget af den stil. Og jeg vil til hver en tid anbefale, at du køber dig et objektiv, som kan måske nå helt ned til 1,8, 1,2, måske også bare 2,8. Det vil gøre en stor forskel, specielt når du tager portrætter, og du vil kunne få den her lækre slørede baggrund, som er ret eftertragtet på portrætter. Det var blænden. Nu skal vi tale om lukkertid. Lukkertid handler om, hvor lang tid du bruger på at tage dit billede, altså hvor lang tid du eksponerer din kameras sensor for lys. Hvor mange sekunder eller hvor mange millisekunder bruger du på at tage billedet? Jo længere tid lukkeren er åben, desto mere lys lukker kameraet altså ind. En lang lukkertid vil til gengæld også medføre, at motiver i billedet vil blive sløret bare på grund af den mindste bevægelse, eller hvis du kommer til at rykke kameraet en lille smule, så vil det altså også medføre sløring i dit billede. Så hvis du har en lukkertid på for eksempel 1 sekund, så bruger dit kamera altså 1 sekund på at tage det her billede. Det lukker lys ind i 1 sekund. Og selvom 1 sekund det måske ikke lyder så meget, så når vi er i billedverdenen her, så er det altså rigtig, rigtig lang tid. Der kan nå at ske rigtig meget i dit billede på 1 sekund. En mindste bevægelse vil gøre, at det bliver sløret. Det handler altså om at finde det sweet spot, hvor du lukker den rette mængde lys ind, sådan så at billedet bliver godt eksponeret, men heller ikke har for lang lukkertid, sådan så at billedet bliver sløret. Medmindre du selvfølgelig går efter et bestemt udtryk, for eksempel når man tager billeder om natten af stjerner eller af nordlys, så har du brug for en lang lukkertid. Så har du brug for at sætte dit kamera på en tripod, så du kan have en lukkertid på måske omkring 15 sekunder, og dermed fange så meget lys som overhovedet muligt. Men hvis du tager helt almindelige billeder til events eller bryllupper eller lignende, så er det altså vigtigt, at du lige har styr på det her. Jeg vil aldrig anbefale, at du har en langsommere lukkertid end for eksempel en 125. del af et sekund. Fordi du risikerer altså, at bevægelser i billedet gør, at billederne bliver sløret. Det afhænger selvfølgelig af, hvor du er henne, om du er udenfor, om du er indenfor, hvor meget lys du har at arbejde med. Det var lukkertid. Nu kommer vi til den sidste. ISO. Her kommer vi til et emne, hvor man skal passe en lille smule på. Jeg har ofte stødt på folk på forskellige Facebook-fora, fotograf-fora, hvor de sender deres billeder ind og siger, jeg kan ikke forstå, hvorfor mit billede er blevet så grynet her. Men hvis man så spørger lidt ind til deres kameraindstillinger, så handler det muligvis om, at de har skruet lidt for højt op på ISO. ISO, det er nemlig din kameras lysfølsomhed. Og man kan på en måde tale om det som falsk lys. Hvis du skruer din ISO højt op, så vil du også kunne tage billeder på steder, hvor der ikke er specielt meget lys at arbejde med. Men til gengæld, så vil du også opleve, at dine billeder bliver meget, meget mere grynet.
Hvis du derimod tager billeder med en lav ISO, så kræver det også, at der er meget mere lys, hvor du tager dit billede. Men til gengæld så bliver dine billeder altså ikke så grynet, så igen så er det med at finde et sweet spot her. Med det kamera jeg bruger mit GH5, som jeg også filmer med lige nu, så vil jeg klart anbefale, at man aldrig går over ISO 1000. Men det handler meget om, hvilket kamera du bruger. Sony har for eksempel lavet nogle kameraer, som kan gå virkelig højt op i ISO, uden at man overhovedet kan se det på billederne. Så det handler om, hvilket kamera du har, og du bliver nødt til at komme ud og teste, hvad det lige er, der er bedst for dit kamera. Det var, hvad jeg godt kunne tænke mig at snakke med jer om i dag. Og de her tre ting, som vi har snakket med i dag, det er altså basic ting, som man bare skal have styr på, når man går i gang med at tage billeder. Så jeg vil anbefale dig, grib dit kamera, sæt det over på manual mode og udforsk de her settings. Hvordan får jeg de bedste billeder, og hvordan kommer jeg frem til det udtryk, som jeg gerne vil have. Tak fordi du så med. Husk lige at smide et like på den her video, og abonner også gerne på min kanal. Og smid gerne en kommentar med på vejen, hvis du har lyst til at lave flere videoer som den her. Tak fordi du så med. Vi ses.